Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inden for Cassiopeia. Jeg må starte med lige at sige nogle ting. Der er i hvert fald sket en masse ting siden sidste episode, det var jo, hvor at jeg løb rundt sammen med Mathias Danmark, og vi lavede en squid farm. Og det var rigtig fedt at lave den, må jeg sige. Jeg har godt nok ikke rigtig brugt den så meget, men Mathias han skulle vist bruge den til et andet projekt, som jeg selvfølgelig ikke vil sige noget om. Men jeg har fået sat alle tingene ind i de rigtige tests, og sådan her, der kan lige se min ting. Jeg er rimelig meget koblestone faktisk. Her der har vi så mine tools, og sådan, der har jeg den her. Mm-hmm. Og så har jeg faktisk også lavet den her, og den skal til at repareres, og der skal puttes silk touch på. Og den silk touch, den har jeg på den her, og den skal så bare lægges ovenpå her, når den er lidt længere nede. Men det er egentlig sådan, hvad vi har. Så er der så armor her, der er også horse armor og normal armor. Her der er alt muligt shit, som jeg ikke rigtig bruger. Eller jo, det gør jeg vel på et eller andet tidspunkt. Jeg ved bare ikke lige, hvad jeg skal bruge det til. Træ, glas og sand. Nej, det var så lige omvendt, sand og glas. Mobdrops, der har vi nogle slime balls, fordi at vi skal faktisk bruge noget slime til et lille projekt. Vi har også nogle flere mobdrops her. Vi har ting, man kan plante, og ting, man kan høste. Og så har vi planter. Vi har æg, mad og fisk. Så har jeg godt nok også lagt de her kogt fisk ind, men det er også mad. Og så rå fisk, de hernede. Jord. Der er grass block, dem har jeg bare lagt derned. Her er der sten clay, her der er alle mulige andre blocks. Som I kan se, der er også gravel, og der er obsidian. Så yes, her der er dyre ting, altså sådan ting, man får for dyr. Her der har vi de tre nye stentyper, både polished og normalt ting. Og så har vi nether ting, og vi har netherrack. Så det er egentlig sådan, jeg har sat det op. Jeg ved ikke helt, med de her oven her, de blev egentlig bare lidt midlertidige. Og så har vi en ender chest her i midten. Det er rigtig fedt, at have fået sat det op endelig. Det er dejligt. Nu kan det være, at I ser noget. Eller nu kan det være, at I så noget. Jeg viser lige om lidt, så lidt nemmere. Men jeg viser i hvert fald lige den her først. Book and Creel, den har jeg sat op. Lad os lige læse i den. Hvad står der her? Der står projektidéer. Byg floating islands, furnace room, farm nede bagved og stald til heste. Jeg kan lige sige den første. Byg. Nej, vent. Den første, den tager vi til sidst faktisk, fordi det er nemlig det, som jeg er gået i gang med. Ja. Stald til heste. Jeg vil gerne have bygget en stald til de her tre heste. Nu skal vi ikke vise for meget. Jeg tror allerede, I har en fornemmelse af, hvad det er. Men jeg vil egentlig gerne have lavet en stald til det her. Ja, sådan så de ikke bare står hernede. Det er sådan lidt trist. Så har vi farm nede bagved. Jeg vil gerne have lavet en farm dernede, hvor mig og Big, vi havde planlagt at lave noget. Fordi at nu hvor Big ikke er her, så har vi masser af ting at gøre godt for hernede. Så der vil jeg gerne have farme. Og jeg ved ikke, hvad vi laver også Big egentlig. Jeg har fjernet hans farm. Der er egentlig ikke rigtig noget i. Så dem kunne jeg også godt bare lige tage væk. Jeg skal i hvert fald lige have rullet op lidt derovre. Så er der et furnace rum, og jeg vil egentlig gerne have lavet et furnace rum inden i, jeg skal ikke vise for meget, det er meget, meget svært. Ikke at vise for meget. Jeg vil gerne have lavet et furnace rum herinde eller andet sted, hvor man så måske går ind videre. Men jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal bygge det. Og så, sidst men ikke mindst, byg floating islands. Det er så det, som jeg gerne lige vil vise jer. Jeg har nemlig bygget, det her. Tada! Jeg har bygget sådan en floating island, og vi skal lige nakke den her. Vi kan lige hurtigt se det fra siden af. Fordi at der var nogen fra Cassiopeia, som sagde lidt om, at fuck gravity. Mit hus, eller mit testroom, det svæver bare. Fuck gravity. Så jeg er da bare gået all in på det der gravity. Det er bare, det er lige meget, Ja, i Minecraft kan man vel bygge alt. Så derfor så har vi sådan nogle her floating islands. Og jeg skal til at bygge nogle flere nogen. Og så skal jeg lave nogle flotte ting deroppe. Og sådan nogle rigtig, rigtig fede ting. Og grund til at have det her store jungle træ i midten, det er egentlig fordi, at det er en sej måde at komme videre op på. Så det man skal gøre, det er at man løber op her.
Og så skal der helst være nogle stairs her ud af træ, og så hopper man herover. Wow, sådan der. Og så skal der være nogle flere ting herover og sådan noget. Så vi skal i hvert fald have bygget en masse islands rundt omkring, og det skal være forskellige højde, niveauer og sådan. Så det skal nok blive rigtig, rigtig fedt. Det er i hvert fald dagens projekt. Og grund til, at jeg skulle bruge slimes, det var egentlig fordi, at så kan man hoppe ud herfra, lande på nogle slimes, og så flyver man derop igen. Så det er egentlig dagens projekt. Men nu skal vi lige hurtigt komme tilbage her, uden at dø. Kan vi det? Kan vi det? Ja, det er lige meget, fordi jeg har faktisk fædreforning. Bum. Fædreforning EV for the win. Men ja, der er måske nogen, der spørger jer, eller der er måske nogen, der spørger mig, hvorfor jeg har farver på. Og det kan jeg egentlig søge på Google. Det er meget nemt faktisk at gøre. Så yes, det kan I bare gå ind og søge på. Det var i hvert fald, hvad jeg gjorde. Og så fandt jeg det så, formularerne. Men ja, jeg tror ikke rigtigt, der er noget at sige her i min base. Jeg tror, at I har set alt, hvad der er nyt. Så vidt jeg kan se ud over det hele. Så skal vi ikke bare komme i gang med det her projekt, inden jeg snakker alt for længe omkring, hvad der er sket de sidste par dage. Så der er skelet derop. Jeg skal også have lightet op. Som I kan se, så er det også bare en platform, der skal være lidt dybere, ligesom den her, der er noget sten og sådan. Wow. Nå. men i hvert fald, jeg vender tilbage, når jeg har fået lavet en lille bitte smule mere. Så, eller ikke en lille bitte smule. Jeg får i hvert fald lavet lidt, og så kommer der en update video, eller ikke en hel video. Der kommer en update, et update klip, hvor I kan se lidt mere. Så vi ses lige om lidt. Okay, vi er tilbage. Og jeg har fået lavet en lille smule mere på projektet. Og ja, som I kan se, så har jeg i hvert fald fået lavet den her platform, så det ikke er en platform mere, men at det rent faktisk er en en svævende blok. Og I kan nok også se det her, det er nyt, og det skal jeg til at vise jer nu. Så hvis vi lige løber uden at kigge ned, fordi der er nemlig noget spændende dernede, som I får at se lige om lidt. Så hvis vi nu siger, at vi kravler herop, der er en masse spændende ting heroppe. Vi skal op og vi skal enchant noget, et eller andet mærkeligt, fordi det er nemlig heroppe, hvor sådan nogle ting, det kommer til at være. Så går det ud til nogle øer, for eksempel enchant, og der skal være nogle små hobbithuse eller sådan noget småt hyggeligt noget heroppe. Når vi så skal ned igen, så siger vi bare YOLO og hopper. Og så kommer vi herover, og så kommer vi op igen. Er det ikke bare skide smart? Ja, nu skal I se. Det er nemlig en, jeg ved ikke om I har gættet, det var faktisk rimelig MLG Pro, at jeg kunne ramme rigtigt, men ja, der er simpelthen sådan en her, hernede i bunden, som man skal lande på, og så hopper man derover og løber videre, så det er rigtig, rigtig nice. Jeg mangler godt nok lige en slime block, men den skal jeg have fået sat, og så, så er det her egentlig færdigt med at komme derop og så ned igen. Det der, det er main blocken, som man står på, det er sådan midten af det hele, og så går det ud til alle mulige forskellige andre øer. Så det skal nok blive et rigtig, rigtig spændende projekt. Og så kan vi da også få færdiggjort det herinde fra. Fordi at der har vi nemlig skrevet den som øverst. Hvilket er utrolig dumt, fordi så skal vi til at rykke rundt på det hele. Men det går nok. Det er noise. Det skal vi blive færdige med den her episode. Så der er også lige en anden ting, jeg lige vil fortælle. Det er, at I kender nok Nico Witch inden for Blacks, som jeg spillede på før. Og han er... Han er kommet ind på Cassiopeia. Han er godt nok ikke lige inde lige nu. Men han er kommet ind på Cassiopeia, og det er mega nice. Der er løftet visse. Men han er inde på Cassiopeia. Det skal nok blive rigtig, rigtig nice. At have ham, det skal nok blive fedt. Og det er sgu hyggeligt. Det er helt nice. Så Men det er egentlig i hvert fald, hvad jeg har fået lavet. Han sad og streamet her sammen med Mathias i den, altså den dag, den her. Det her. Klip, det blev optaget, og den var jeg da lige ind og se, og det var også rigtig, rigtig hyggeligt. Og det var også på den stream, hvor at det officielt blev, at han kom ind på Cassiopeia. Det vi gjorde, det var, at han sad selvfølgelig og streamede, og så joinede vi lige pludselig mig, Per, Jule, og jeg kan ikke huske, om der var flere. Jeg tror, det var os tre. Vi joinede lige pludselig hans streamingrum, hvor han sad sammen med Mathias, og så sagde vi bare, velkommen til Cassiopeia i kor. Og han blev selvfølgelig mega forvirret, sådan sagde, drenge, I ved godt, vi sidder og streamer og sådan noget, ikke? Og det hele var planlagt, så det var mega nice. Og der sad i øvrigt sådan 60-70 mennesker og så med, så det var ret sindssygt. Det var rigtig nice. Så
Men jeg vil ikke snakke mere om hvad der er sket med serveren og hvad der er sket her, fordi det har vi nemlig gået over, tror jeg nogenlunde. Men mindre vi lige skal prøve det her igen. Det er ret sjovt faktisk. Jeg viste det til Per, og vi prøvede det sådan, han løb den om og om igen sådan 7 gange, og Nico han var også over på hans stream, og lige at prøve det. Og han gjorde det i første forsøg, så ja, jeg synes det i hvert fald er ret sjovt. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er jeg godt tilfreds med. Men jeg tror, at jeg får lavet lidt mere, og så ses vi i næste klip. Okay allesammen, vi stopper lige hurtigt den her episodes projekt, og ja, så skal vi til at have nakket Ender Dragon, fordi det er egentlig noget, som vi har planlagt, det skal være her i dag. Så derfor så skal vi gøre det nu. Jeg laver den her video sådan, eller det her lille klip, sådan lige 2 minutter inden vi begynder, så jeg skal desværre skynde mig lidt. Så ja, der kommer en Ender Dragon fight nu, timelapse og det hele, så det bliver noise, og der kommer for sådan tredje persons vinkel og alt muligt, så det bliver rigtig, rigtig nice. Så glæd jer, det kommer nu. In the rank fight! In the rank fight! In the rank fight! Woohoo! Ja. Hvad er planen, Fred? Jamen, planen er, at jeg har nogle eye offender, og så skal vi ud og finde et stronghold. Jeg fandt, da jeg var inde i Creative, der fandt jeg da stronghold. Nå. Ja, hvis vi finder stronghold. Nå. Lad os da komme afsted, mand. Rekorder vi? Jeg ved ikke, om så går vi herud, og så prøver vi at fyre sådan en af. Lad os gøre det. Ja, altså, jeg ved slet ikke, hvordan det fungerer. Og jeg tror slet ikke, at jeg sætter pris på min... Og vi kommer nu, gør han! Nej, vi skal ikke have vist. Hvad er chancen? Det er inde i Benjamins hus, drenge. Nej. Han har sat en secret på taget. Der er ingen enderpøller. Okay, jeg kan lidt mærke på det hele, vi skal have fat i nogle både. Ham på den båd. Nej, min gris! Ja, ham på den båd, ja. Nogen har nogle leads. Nogen, der har noget træ. Nogen har nogle seeds. Nogen, der har nogen. Det er godt, Kasper. Du tager den bare med over vandet. Wow, slap af det. Ja, det kan jeg jo ikke. Jeg skal bare lave en kæmpe bro hele vejen ud. Oh shit, jeg får sådan en båd til mig. Er der ikke nogen, der kan lave en masse båd? En båd? Jeg har 3 båd, men fuck ja. Det er ham på den båd, det er. Du har til det. Nogen, der kan lave en båd til mig. Det er kun på Fyn, det kan jeg snakke sådan, det er. Nej! Prøv at sige det igen. Anyone, please, båd. Nogen, der har den båd, det er. I don't know. Glem det. Nå, I sejler mig, drenge. Det er ham på den båd, det er. De vidste ikke, hvor de skal sejle hen, for Fred, han er ikke mere end det. Jeg tror hellere, vi må få vores eget træ. Du er i front, tror jeg. Nå. Der er 2 front, der er. Jeg kan ikke rigtig få mit eget træ. For mig, der er den forreste, eller hvad? Nu smutter jeg altså også. Kasper, den... Kom så, Kasper. Den, Mathias, du følger med mig, ikke? Nej. Nej, det er løgn. Åh, oh, jeg gør. Nico, her. Lav din egen båd. Ej, nu dør min båd midt ud vand. Tak. Ja, det skulle ligesom kan vi pege der, hvor vi sejler ind. Der er en bådkast. Nej. Oh my god. Woohoo. Har du et lead? Mhm. Go, Mathias. Hvem er det, der bare teleporter frem og tilbage, der? Oh shit. Ja, hacker. Nej. Er du bare med den? Jeg er bare Deathstrider, aha. Ja, det har jeg også, men jeg blev bare ikke skidt. Go! Altså, hvornår skal vi dreje? Bare jeg tager bare op til Mathias. Ja? Ja, vi kører. Hvad du givet? Hvad var det? Prøv at se mig, dreng. Jeg kommer at svømme. Det er fordi, at... Der er det kaos. Det er noget at sige, at vi kan gå ind. Ja, det er drenge vand lige på alle os andre. Vi ved ikke, hvor vi skal ind. Hallo, Kasper. Jeg føler mig sådan en lydrød. Ja, vi står lige vandet her ved Bisse. Det holdes. Hvor er de henne, Mathias? Kan du se dem? Ja. Okay. Jeg kan se Nico, og hans kaffeflakker er helt ondt. Og ja! Nej! Øj, hvem gjorde det? Det var Holstam. Oh nej, don't shoot. Men Holstam? Det er ham, der undtryder. Så kommer bare en pil tilbage. Krig! Jeg kan se dem derovre. Vi kommer ud, drenge. Hvem er der står og sigter på os? Det er mig. Nej, jeg har ikke en. Det er udkommende. Ej, lad bare skud efter os, please. Ej, jeg vil ramme den der gris her. Drenge, please. Åh, du er til at prøve. Prøv at se, drenge, hvor livreddet det er. Hvorfor skal jeg være i midten? Nej, drenge, lad nu være. Au, for satan. Ja, det gør ondt, ikke også? Ja, det er livreddet. Okay, jeg har hovedet den. Kom så op.
Den skal med. Den er. Kan jeg trække? Jeg prøver lige at føre ind. Åh, Mathias. Jeg optog det der med grisen. Jeg laver totalt sådan epic musik. Ja, det er bare ligesom, når der drop i spawn her. Alle vil bare have den der fucking ende på den. Boost! Åh ja, sådan. Mathias, vi skal lave en vej ned til den jo også. Hvad med at smide en lige heroppe på toppen? Bare tage en skov med. Åh, jeg er straks hestpisse. Nå, okay. For satan, jeg lægger mig. Det er godt, jeg ikke crashed. Ja, jeg lægger også. Det er godt, Fred, han bare smutter med det hele, mand. Ja, han gider ikke. Nej, han gider ikke. Han føler ikke lige for det. Jeg lægger dig ikke hele tiden. Lad være med at løbe på morgenen, Mathias. Jeg skal virkelig have sådan noget virkelig heroisk musik, når I kommer sejlende ind med den der gris der. Og så gør jeg det i slow motion i sort-hvid, og så heroisk musik sådan noget. Det er godt, du kan redigere sådan noget. Du kan finde ud af det. Ja, godt, det her, eller sådan noget i nærheden. Jeg tror bare, jeg gør det. Skal vi lige vente på Fred her, eller hvad? Ja, vi venter lige på Fred. Men han er du vil indrømme, hvis du kunne finde ud af det, så er det fandme været for. Grisen skal sgu også lige have en pause, dreng. Ja, så gør jeg det bare i nu. Den der, Mathias. Den anden vej. Nej. Ja. Jeg fik den, hvad ved mig? Okay, prøv at grave ned. Okay, Mathias, jeg skal nok passe på grisen. Du laver en vej derned til den. Pas på, at vi ned. Vi laver et drop. Vi laver sådan et vanddrop. Nej, det gør vi ikke. Wow, pas på, ikke du ryger ned i lava. Nej. Kom, vi drukner. Åh, shit. Nej. Fuck. Hallo, det er nemt nok, Hallo, nej. Kom, Mathias, vi joiner dig. Ej, Nico. Nej. Nå, vi ses. Seriously. Hvad så? Det er godt, det er ikke. Nej, Judex. Kan vi ikke gå ind til siden? Ride den op. Mathias, jeg tror ikke, du skal lave en måske vej. Du skal bare. Hold op, der er mange mobs hernede. Jeg skal have min gris med. Ja, vi skal have grisen medbringe. Altså, det er ligesom den, der holder det til live, kan I ikke mærke det? Ej, dreng, det er den her brightness på i hvert fald, det er det. Åh, jeg har fundet det. Du kan godt lige gå derned. Jeg graver ned i det. Du kan godt lige... Drenge, ja. Jeg skal have det der, fucking. Jeg kan altså godt holde sammen. Ja, det er herinde, drenge. Jeg har fundet på tæn. Vent lige på os, vi skal have grisen med. Hvor er det? Jeg prøver den, Mathias. Hold starten. Nej, jeg sagde, hvor jeg har fundet den. Jeg kan godt craft dem. Der er mange mobs, ikke? Jeg prøver. Ja. Oi. Fuck er det henne? Jeg dør. Hvem skulle få min fucking ild? Der er vand til hende. Der er vand til hende nede på den. Get rig! Der er lige en mob farm herinde. Mathias, er det her, din ex-farm gemmer sig? What? Okay, hvor skal vi hen nu, Mathias? Jeg får den endnu, mand. Dræb de der fucking baby kids. Ej, ikke på mig. Nej. Jeg kan ikke komme op. Mathias, lige den. Bare rolig, Kasper, jeg har den. Mathias, tag leads. Der er ikke noget her i hvert fald. Åh nej, jeg tror, jeg tabte den. Åh nej! Nej, leadsen er lige der. Kom her. Silverfish. Au, du skal med her. Et godt tegn. Det er Europa. Jeg er lige så stille. Nej. Væk fra min gris. Det er min kagegris. Fra vores gris. Det er vores, Mathias. Ej, okay, wow. Hvad bliver det, der skal lidt der? Pas på med at slå grisen. Jeg slår ikke den gris. Slå grisen. Ej, please, drenge. Er det her? Er den okay? Vendelig. Altså, hvor går vi ind i overhovedet hen? Jeg ved ikke, hvor I er. Fuck, det er totalt korrupt, det her. Portalen! Ja. Hvor? De fandt den. Vi skal nedad, tror jeg. Ja. Det var mig, der fandt den, jeg svæver. Nej, bare find en vej ned, Det lyder fisk, mand. Hvorfor smadrer vi spawneren? Mathias, de har jo en vej ned. Det vil ikke bruge til en skid, mand. Altså, hvis vi ikke kommer til at bruge den, så tager vi en længere væk. Ej, hvem bruger sig? De spiser jo det hele, mand. Hvem satte vi væk? Pas på. Okay, lad mig lige det. Ja, det er tvivl. Du behøver ikke have lavet dig. Nå, det troede jeg bare, man skulle. Ja, det troede jeg også bare, man skulle. Okay, hvis alle folk lige bevæger sig lidt væk for framesene, så sætter jeg dem i. Jeg tror, det er noget, man skulle. Ej, boys, kan I lige vente på, at vi er der? Nej, vi er der. Jamen, ikke med altså, ikke den sidste. Jeg skal ikke hoppe ned som den første, ellers jeg vil ikke gøre det her. Jeg hopper ned! Kasper Borg-Krisen. Den virker ikke. Han er herinde. Ja, vi Mathias, vi babysitter ham. De andre, de har lavet det sikkert. Fanden, så er der nogle piger, der ringer til ham på Skype, altså. Ja, det er godt til at lave damer lige nu. Er I klar? Ja. Nej, vi dør! Nej, I skal ikke gøre! Nej, bare roligt. Hvem er det, der hopper? Det var Judas. Er det på en safe platform? Nej, det er ikke. Okay, så skynd jer lige at grave op på en safe platform. Ja, det gør vi jo, vi skal jo lige i gang. Åh ja, gav nu. Ej, Per, stop. Mathias, stop. Åh, hvad sker der? Nej. Hvad sker der for de her to pussies? Jeg kan ikke se noget.
Hvad var det, der går ind foran mig her? Vi skal nej, kom, nej, kom, nej, kom, nej, kom, nej, hallo. Kan du være vores sikkerhedsmand dernede ved angående grisen? Ja. Åh, det går mok, det her. Nå, du skal jo bare... Okay, vi har nu fightet Ender Dragon, og jeg må indrømme, det var rigtig, rigtig hyggeligt at nakke den sammen med alle de andre inden for Cassiopeia. Det har været en rigtig, rigtig hyggelig episode, synes jeg. Wow, der kunne I høre min hund. Det må jeg undskylde. Men ja, jeg synes, det har været hyggeligt, og ja, vi fik ikke rigtig lavet så meget på det her projekt. Jeg har faktisk lavet lidt siden Ender Dragon, det blev nakket. Men det er egentlig ikke så meget, det er bare lidt pynt og sådan lidt. Men jeg tror, jeg hellere må afrunde den her episode, så ja, skal vi ikke prøve at hoppe ud over her i tredje person, halløjsa. Jeg ved ikke, om jeg kan. Hør. Yes. Sådan ser det ud i tredje person. Så ja. Men tak fordi det er alle sammen, I har set med, og jeg håber, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like, det vil betyde rigtig, rigtig meget for mig. Jeg har i hvert fald brugt lidt tid på redigering og sådan. Eller ikke så meget igen, men jeg har i hvert fald leget lidt med nogle forskellige effekter. Sådan lidt for sjov. Så jeg håber, at I kan lide det. Hvis I kan, så må jeg selvfølgelig meget gerne smide et like. Og så håber jeg bare, at I ser med i næste episode. Kan I have det godt alle sammen. Hej hej.